Jeg var til en med i sommerfest, hvor vi fik en goodiebag med blandt andet det her fine silketørklæde. Så fik vi også noget makeup fjerner, noget eyeliners og masser af andre fantastiske produkter, jeg glæder mig at bruge. Hvad fuck laver I mest? Nå, i dag der skal jeg lave en video, hvor jeg viser gamle ting på loftet. Den første ting, jeg gerne vil vise, det er den her store bil her. Så dum som jeg nu er, så vidste jeg ikke, at man faktisk kunne åbne den, og der var mindre biler indeni. Jeg gik altid rundt og blærte mig sådan med, jeg har bare den største bil. Og så var der så en af mine venner, der sagde, er du fucking dum, Christian, man kan sgu da åbne den. Hva? Og så var jeg sådan helt, nej. Nej. Nej, der er en hel by herinde. Men nu har jeg ikke den største bil mere. Ej, jeg ved, om den stadigvæk virker. Hvad fanden har jeg også regnet med? Den er 20 år gammel. Åh ja, det her det er også sjovt. De her små biler, ikke? Åh, det er fandme hårdt det her. Shit, min arm. Dem kunne man sætte sådan her på, sådan lige klikker. Så kunne man trykke den her lille knap her. Og så... Hvad fanden du kan... Hallo? Du skal sgu da flyve, mand. Lad være. Sådan, det er meget bedre. Jeg tror, det her legetøj stadigvæk passer mig. Hold kæft, jeg er barnlig. Hvordan fanden lukker man det her lort igen? Fuck it. Så havde jeg også sådan en sød lille Pikachu her. Jeg kan ikke huske, hvad den gjorde, men jeg tænker nok, at på grund af de her huller her, så er den nok sagt noget. Det er detektiv Christian, ha? Jeg er sgu ikke helt dum, jeg... Fuck, mine hænder er blevet sort og støvet, efter jeg rørte den her. Jeg havde selvfølgelig også bamser, da jeg var børn. Jeg havde selvfølgelig også bamser, da jeg var barn. Det er godt sproget, Christian. Jeg spurgte så godt nok min mor, dengang hun fandt de her ting til mig. Hvorfor ser han sådan der ud? Jamen, det er fordi, Christian, du kunne godt lide at nusse med dine bamser. Så jeg kunne lide at nusse ham så meget, at der gik hul i ham. Jeg har seriøst flænset indvolden ud af ham. Åh, du sagde nusse, nusse, ikke? Altså, jeg er virkelig ked af det, Bams. Prøv at se hans fjæs, mand. Han er død for længe siden i. Så har vi den her Pokéball her. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad det var endnu. Men jeg tænker faktisk, at det er et slags våben. Fordi, I ser her, ikke? Hvis vi klikker den her ned, så er den åben, ikke? Så er der sådan nogle små kugler herinde. Så tænker jeg, at den faktisk skal på en eller anden måde hernede. Så kan man trække den her sådan tilbage, og så skyde folk. Den idé troede min mor så bare ikke helt på. Christian, skyde glaskugler efter mennesker. Tror du seriøst selv på den? Det ved du da ikke noget om. Jeg havde også en bamse mere. Jeg ved heller ikke helt, hvad jeg har gjort ved ham, fordi... Prøv lige at se hans øjne. Shit, den stinker, mand. Jeg ved ikke med dig. Ah, ja, så havde vi den her fede lampe her. Jeg kan huske, at jeg engang havde den sat op på et tidspunkt som barn. Men den hang ikke ordentligt fast i væggen, så den faldt ned og ramte mig i hovedet. Jeg, som ligger med mobilen om aftenen og nogle gange på den ordentlige hoved, vil jeg gerne prøve at se, hvordan det var for den her i hovedet. Der er ikke nogen motor i. Nå ja, det er en lampe. Hvad fanden hedder? Så havde jeg selvfølgelig også bamses billedbog. Jeg kan lyde ligesom kylling. What the fuck? Askes boller. Det var så lige min efterligning af Bamse. Der står her, er du sulten, Elling? Og så kommer det her billede op, hvor Elling stiger lige ind i kyllingens lem. That's nasty. Væk med den. Så havde jeg også en julebog. Jeg ville gerne have vist jer lidt af bogen, men som barn, der var jeg ikke så glad for at læse, så jeg har reddet det meste af bogen i stykker. Der var også en knap her, som engang sang julesang, men den virker ikke mere. Så havde jeg også det her spil. Meget frustrerende spil, hvor man skulle prøve på de her små mænd til at stå på den her. Min, den faldt hele tiden. Og jeg skal lige vise jer, hvad jeg så gjorde. Jeg flækkede huller i hele lortet. Man kan godt se, at... nu kommer jeg til at smadre den lidt mere. Man kan godt se, at ja, den hænger ikke helt sammen. Min mor ville faktisk gerne have haft, at jeg havde givet det her til mine børn i fremtiden, men... Jeg er igen ved at komme til at smadre det hele. Sorry, mor. Så havde jeg også en helikopter. Det er utroligt, at den her, den ikke er gået ret meget mere i stykker. Fordi som barn, der tænkte jeg jo, hvis vi nu flapper de her ud, ikke? Så kan den jo flyve, ikke? Bare lige sætte den i gang der, ikke? Og så lige kaste den ud af vinduet. Det kunne den så ikke. Så havde jeg også en meget, meget, meget creepy godnatbog. Først og fremmest, så er der den her lille kanin her, der ligger og sover alene. Så kommer der en anden lille kanin kravlende ud fra under hans seng og ligger sig op til ham. That's nasty. Men det er ikke bare nok at nusse med en, man ikke engang kender. Ikke engang en trekant skal der til. Nej, vi skal fandme have fire, der ikke engang kender hinanden liggende i en seng. Men nej, en femte hopper lige igennem vinduet. Men det er ikke engang nok, fordi der er også en, der gemmer sig herover. Og lige pludselig, så kommer der også en lige dernede, kan du se ham? Også en lige ud af skabet. Og så kommer der også en fra loftet, der går døde med. Og en fra gulvet. Så ligger de bare alle sammen der og putter sig. Hvis det ikke er creepy, så ved jeg kraftedeme ikke, hvad det er. En gang for mange år siden. Det lyder som om, jeg er født i stenalderen. Men i hvert fald for mange år siden, hvor man ikke havde de der mærkelige smartphones. Selvom jeg hele tiden bruger en. Så havde vi den her. Der var ikke noget mere spændende, end at sidde og glo på de her. Hvad vandt? Snasket, snasket eller snasket? Ja, det gjorde snasket jo nok. Jeg havde endnu flere bøger, men det er ikke så... vedligeholdt. Men jeg har den her Pokémon guide, som faktisk fortæller alt om alle Pokémoner, type og angreb. Perfekt til Pokémon Go, når man skal gå derude med sin iPad. I sidder rigtig derhjemme bare med savlen. Kom ud af jeres mund, ikke? Jeg vil have en bog der, Christian. Den får I bare ikke. Det er min.
heller ikke kunne sælge den til ret meget, men prøv lige at se, hvor fuck den er. Jeg sagde til min gode ven, jeg bor med, som er fra Island. Hey, jeg har den her Pokémon guide, du ved. Må jeg ikke læse den? Ja, selvfølgelig må du da læse den, så gav jeg ham bogen. Yeah, but this is in Danish. Snit. I'm going to kill you, Christian. I kill you. I kill you right now. I kill you with my bare hand. Så havde vi den her dims her. Det er dem der, man sådan skal kigge igennem. Så ser man sådan et mønster. Som regel, når man kigger, så har man jo sit andet øje lukket, når man lige skal fokusere på det her. Det er udnyttet en eller anden. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Jeg mener, det var min far. Jeg sidder sådan her, og så lige pludselig, så er der en, der sådan kommer lige ind i øjet på mig. Det synes de jo er rigtig sjovt, ikke? Men prøv lige at være ham, ikke? Der har fået et blåt øje, ikke? Det går fucking ondt. Drenge og piger, nu skal I bare se det vildeste form for ild nogensinde i 3D. Prøv lige at se den her bygning, ikke? Lige nu fuldstændig normal, ikke? Men prøv lige at se magic og ild 3D. I har aldrig nogensinde set det her før. Wupti, lige åben, og så kommer der sådan noget ild ud heroppe. 3D. Så er der sådan nogle huller, du ved, i bygningen, som om at det er brændt sammen og alt sådan noget. Der er ingen brandmænd eller noget som helst her for at hjælpe os. Dem inde i bygningen, fuck jer. Yeah. Men vær ikke bange, børn, fordi Christian er en superhelt. Han kan bare lige gøre sådan her. Til luk. Så kommer hans finger lige klemme, ikke? Jeg havde endnu flere bøger. Læsning er fandme kedelig, Christian. Ja, jeg var en taber, da jeg var barn. I know. Jeg havde den her bog om Kasper. Sorry, jeg kom lige til at tabe bogen. Pas nu godt på dine ting, Christian. Det gør jeg også. Jeg var helt vild med filmen, så jeg skulle selvfølgelig have bogen. Jeg glemmer aldrig den her scene. That's a girl on my bed. Yes! Men jeg købte også spil til PlayStation 1. Og jeg var så forelsket det her spil her, at jeg opkaldte min lillebror efter det. Det fortalte jeg ham så, da han var gammel nok til at forstå det. Så var han sådan lidt, at jeg opkaldt efter sådan noget lorte grafik. Excuse me? Det her var en af de bedste spil, der nogensinde er lavet. Det er lort, Christian. Så havde jeg den her bus her. Det ligner virkelig, at alle den bus der bare har røget den sygeste hashplant nogensinde. Prøv at se, hvor fucking støvt der er derinde, mand. Åh ja, lækkert. Det smitter virkelig alt det her fucking lort. Nice. Jeg havde virkelig ondt, da jeg sendte min mor op på loftet efter alle de her ting her. Der var nærmest 200 grader deroppe. Jeg samlede også på klistermærker, da jeg var barn. Af løvernes konge. Prøv så der. Jeg havde Simba. Havde du Simba? Ah, det tror jeg ikke lige, du havde. Ups. Jeg kan ikke engang bladre den her bog, uden at den går i stykker, mand. Jeg havde også Rafiki. Nej, så havde jeg også Mufasa, da han døde. real tears, man. Jeg synes, det var så forfærdeligt. For helvede skal jeg lave det. Så havde jeg også en bog om julemanden. Han var en ret creepy type, må man sige. Sådan lister sig ind på børn. Men bogen beskriver blandt andet, at det ikke altid var lige nemt at være julemand. Specielt ikke, hvis man skal igennem sådan en skorsten der. Så havde jeg også en sangbog. Der er en sang til min kæreste her. Lille Lise, lille Lise, fik en hovedred. Altså meget den, sov med den om natten. Lille Lise, lille Lise, fik en hovedred. Min kæreste hader, når jeg synger den her til hende. Sur, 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 lille bi omkring. Jeg når ikke længere, før jeg får et dask i hovedet. Lange fingre, lange fingre, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Det er den lille kat. Ej, nu gider jeg ikke mere. Oh my god! Oppe i noget af budet, trolle, trollefar, trollemor, lille alle balle. Ej, det skulle have stået alle med balle. Ej, det lyder mærkeligt. Trollefar, trollemor, lille alle med balle. Jeg gik mig over sø og lande, men det er en gammel mand. Bro, brille, klokken rækker 11. Klappe, klappe, kage, i morgen skal vi bage. Mester Jakob, mester Jakob, så var du. Hold din kæft! Det var lige de ting, jeg ville vise frem fra det gamle loft, jeg havde. Det var da fuldstændig forkert, den måde jeg sagde det på. Som om jeg har fået et nyt og bedre loft. Det var de gamle ting, jeg gerne ville vise jer fra loftet af. Det var bedre, Christian. Hold kæft, det er godt. Jeg kan lige hurtigt vise jer nogle gamle ting, som min fans sendte til mig, som de havde fra loftet af. Peter Mønne Larsen. Jeg ved ikke, hvorfor du vælger at sprede din bamses ben på den måde. Det er altså lidt creepy ud. Så har jeg med Hårgård en ret sød bamse her. Den ligner sådan en, der bare ligger og siger, do you even lift, bro? Peter Melsen sidder rigtig med spredte ben. Men søde bamser har han da. Men og sidder med spredte ben, det. Lidt mærkeligt. Mm. Og så er der Markus Alexander, Baker, Tøn og Christian. Hold kæft, et langt navn. Jeg finder kun damer. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her video. Hvis I gjorde, så husk at I at tjekke beskrivelsen, outroen og id op i hjørnet. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Den næste, jeg skal i studie med, er Carla Mikkelborg. I dag, der har jeg den dejlige Christian med. Åh, Carla, jeg rødde mig helt. Nå, det er ham, Christian.